sådan her. Nej. Hvad skal vi i dag? Optager du? Hvor skal vi hen i dag? Vi skal ikke stede hen, vi skal spise og holde fest i aften. Hallo, han optager. Hallo. Nej, du skal ikke optage. Du skal ikke optage. Nej! For mig. Spil en boogie på den strenge leg. Spille som en spillende top. Når du først får begyndt, så kan du ikke holde op. Spil for mig. Spil en boogie på den strenge leg. Spille som en spillende top. Når du først får begyndt, så kan du ikke holde op. Der var engang en spillemand, der spillede til band. Han spillede 4 dage til et vikingeknald. Af sprut var der meget, og af flasker var der flere. Af kvinder var der mange, som ville mere og mere. De andre spillemænd, de måtte gå deres vej. For denne spillemand, han kunne spille strengeleg. Han spillede 4 døgn, helt uden stop. For det første var begyndt, der kunne han ikke holde op. Hør bare. Ballet var forbi, gik spillemanden hjem. Igennem skoven mørk, han famlede sig frem. Pludselig han gled i en bjørnefælde ned. Der stod en kæmpe bjørn med kæberne på glæd. Den kiggede på ham, og han gloede på den. Så brummede den toerne og tog et skridt frem. Han havde ingen våben, kun en strengeleg. Og søde lille bjørn, hvad kan jeg gøre for dig? Den bruger spil for mig. Spil på det strengeleg. Han spillede så besat, og bamsedyret dansede den hele lange nat. Han kunne ikke stoppe, nej, han måtte køre på. Han vidste, han var død, hvis først han gik i stå. Der røg der en streng på den sprøde strengeleg. Men Bjørne sagde spil, eller jeg æder dig. Til sidst var der kun én sølv streng igen, og spillemanden... Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har læst i Midtjyllands Avis. Men der var faktisk en artikel, hvor der var en journalist ude og skulle spørge mig, hvad det der med at være forstander og sådan noget. Og så var vi nede, og vi var nede og ved køerne, da krisen blev sat ud. Og så sagde han til mig, så siger, du skal ikke skrive om mig, du skal skrive om skolen, om 30 års jubilæum. Så siger journalisten, 30 års jubilæum, det er da ikke noget. Det er helt forkert, sagde jeg så til jer. Fordi de elever, der er her nu, der er det rigtig meget at være med til at fejre en 30-års fødselsdag. Og det er det, vi skal i dag. Fejre en 30-års fødselsdag. Det er det allervigtigste i dag. Så kan det godt være, at journalisten nede på Midtjyllands Avis, han siger, 30 år, det er ingenting. Men for os, der er her lige nu, på det her elevhold 2011-2012, så er det rigtig vigtigt det. Og det skal vi fejre i aften. Det er så vigtigt,
Så Tom er heldig. Han ser sådan ud. Tillykke med, at I får lov til at gå på Gødvad Efterskole. I skal nyde det her skoleår, som I er i gang med nu. Fordi hvis I giver det chancen, så bliver det et helt fantastisk skoleår. I har nogle rammer, som er så fine og så flotte og så gode, som ikke andre elever har oplevet her på Gødvad Efterskole. Jeg har været så heldig at være på skolen i mere end 20 år. Det får I ikke lov til. Ja, hvis I bliver ansat som lærer her engang, eller som noget andet måske. Men jeg har fået lov til at være her i så mange år, og få så mange oplevelser, og opleve så mange glade elevhold. Jeg har fået så meget ud af at gå her på skolen. Men det er ikke den samme skole, man er gået på fra år til år. Ja, fysisk har den ligget her, men den har været forskellig. Og den er blevet større og større. Da skolen blev skabt for 30 år siden, der startede der, som Ellen hun siger, 36 elever. Hvordan kan det være, at du er så stylet i dag? Det skal jeg bare være. Sådan det. Hvad skal du i dag? Det ved jeg ikke. Hvad sker der nu her? 30 jubilæum. 30 jubilæum? Ja. Du er da ikke 30. Nej. Det er ikke for dig. Jeg går på skole. Hvem fester vi for? Skole. Skolen? Skolen 30? Forstander. Sådan. Og den nye forstander? Ja. Sådan. Goddag og velkommen. Det er der nyhederne. Jesper, har du pænt tøj på i dag? Ja. Er det dit pæne arbejdstøj, du har på? Det er ikke engang arbejdstøj. Ikke engang arbejdstøj? Har du ikke engang sikkerhedssko på? Nej. Jeg skal lige kigge her. Der er ikke engang sikkerhedssko på i dag. Den er helt gal. Hvad med dig, Kenneth? Hvor er din viv hen? Viv? Din kone? Nej, ikke. Har du ikke et følgesven? Nej. Man ser aldrig Kenneth alene. Så altid følge med en. Hvor er hun henne? Jamen, hun er... Det er højt og lavt. Er hun gået? Ja. Mærkeligt. Hvordan kan det lade sig gøre? Nå? Det kan godt lade sig gøre. Ja, det kan det. Rent faktisk godt. Sådan. Det er engang skyld. Fantastisk. Hvad er det lige, du skal i dag? Det er 30 års fødselsdag for skole udredet efter skole. Hvad er det? Det er da godt nok en gammel skole. Ja. En meget god skole. Meget god skole. Det er i orden. Super. Tak for snakken. Selv tak. Mod at blive filmet? Men der er jo kommet noget Mikkel. Nej, det er godt nok. Mikkel han leverer jo en pragt solo og guitar elspade i solo i dag. Er det noget du har gjort længe, Mikkel? Ja, det har jeg. Ja. Helt fra tidlig alder? Ja. Og gør det tit og ofte? Det er meget junger. Er du også sådan, så du kan høre en sang og så måske spille den, hvis du hører den nogle gange? Sådan, eller kigger du noder? Ja, det gør jeg. Du ser noder? Okay. Så du vil gerne have arrangementerne og noderne til? Det kunne også være en fed idé, og hvis du filmer i aften, Ja. så kan du også spille mig, hvor jeg så spiller Ja. om aftenen, hvor jeg så skal være med til at spille, så folk også kan se det. Det skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af. Jeg skal op og hente det rigtige kamera. Så kører vi lige på stativ i gang. Det er godt. Super. Godt. Halløjsa med jer. Jeg skal lige slutte. Nej, det er ikke skole. Det er det jo ikke. Goddag og velkommen til nyhederne. Det er Gitte. Hun er skolens næsthurtigste pige. 60 meter. Hun løber på 9:66. Og Frederik, han er skolens næst 5. hurtigste dreng. Eller sådan noget. Er det 5. hurtigste? Eller var det 3. hurtigste? Jeg skal meget gerne ligge på anden plads. 2. hurtigste. Hvem var skolens hurtigste? Det var Rune. Det var Rune. Hallo, må jeg lige spørge om noget? Ja. Skal man sidde med sit hus, eller hvad? Du skal sidde derovre. Hvordan skal du få dit hus med herinde? Nej, ikke på den måde. Husgruppe? Ja. Ja, jeg tror det er sådan, jeg Det er tænker. ikke kontaktgruppe, du er ikke sammen med Mads. Nej, det er husgrupper. Ved du, du skal sidde? Ja, jeg skal Sådan mere eller mindre fordelt, ja. Hvorfor må man ikke blive plads med, hvis der er en, der vil gerne vil sidde med en? Men det er det, der er så smart med sådan en bordkort, jo. Det er sådan, Jamen, hvorfor? der er nogen, der har tænkt nogle tanker. Hvor vi kigger